Hej, og velkommen til Spilkongerne. Hej, Spilkongerne. Ja. Er det også? Ja, det er også nu. Ej, hvor er det dejligt. Du er en af dem nu. Jeg er en af kongerne nu. Ja. Og Rasmus, jeg kan lige skal være ærlig, fordi at Pixel TV har ikke været så gode over på YouTube før nu. Nej. Nu er vi. I har været elendige. Vi har ikke været der. Nej, eller det ved jeg ikke. Jeg har ikke tjekket. Men vi har nærmest ikke været der. Nej, okay. Så har I været dårlige. Det har vi. Ja. Men nu er vi der. Og i 2017, der har vi ligesom sat et mål, og det er, at vi skal være stærke på YouTube også, ikke? Og vi skal være dem, der har et eller andet med gaming at gøre. Mm. Og så har jeg selvfølgelig lavet lidt research. Jeg har kigget på jer, der har rigtig mange følgere. Hvem er jeg spiller, hvem er jeg spiller ikke? Og så lagde jeg også mærke til, at der er den her pris her, hvor det er, at man kan blive årets YouTuber i det ene eller det andet. Det er du jo blevet. Mm. Nice. Du har nærmest ikke flere kategorier tilbage, du ikke kan vinde. Årets gamer mangler jeg. Ja. Og det er jo det! Det er jo det! Det er jo derfor, du er her, fordi så tænker jeg, at vores mission må være at lære nogle af jer YouTuber, mange følgere, at spille nogle forskellige spil. Og så derfor så tænker jeg så, i dag der spiller vi altså et spil, hvor vi tager en tur ned Memory Lane. Ja. Vi spiller et spil på den her lille mininet, som ligger derovre. Den der? Ja, der er 30 forskellige spil på. Og så tænker jeg, at så spiller vi altså et spil, som jeg tænker er Donkey Kong. Donkey Kong, det kan jeg huske. Kender du ham? Ja, det gør jeg da. Og så ser vi sgu, hvor god du er til det. Ja, spændende. Så er du der. Så er jeg Mario? Det er jo det, der er sjovt, for det er jo ikke Mario, det der. Hva? Se, og det er der kommer noget læring ind. Hvad? Det der, det er Jumpman. Det er da Mario. Det er nemlig Mario, men det var før han blev Mario, så hed han Jumpman. Er det rigtigt? Ja. Jeg døde? Ja, du er dårlig. Det er ikke så godt. Hvorfor? Hvad skal jeg gøre, når de kommer? Ja, du skal hoppe. Jeg kan da ikke hoppe, når der er så smalt. Prøv at hoppe. Ja. Prøv nu at se her. Prøv nu lige at se her. Nu skal du bare se. Ja, jeg kigger. Jeg skal hoppe, når de der rulleting eller tønder kommer. Ja. Du skal op og redde prinsessen, det er du godt med. Ja. Jamen, jeg er på vej til prinsessen. Hvorfor løber du den? Jamen, det var fordi, jeg skulle væk fra tønden jo. Mm. Ej. Men du skal jo ikke stå, når den triller ned i hovedet på dig. Nej, men hvad skal jeg så gøre? Ej, prøv nu lige at se det her, hva? Men prøv at se, der er en hammer. Kan du se den? Ja. Det ligner lidt en slikpind. Men hvis du tager den, så kan du også dunke de der tønder i hovedet. Er det rigtigt? Ja. Jeg er spændt på at se, om du overhovedet kommer derop. Jamen det gør jeg. Så du skal nu holde nu op. Det er altså en klassiker. Jeg tror faktisk, dine forældre vil sidde og kigge på det her ting. Nej, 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 det kan jeg huske. Det er der for hele barn. Nej, han skal sgu da hoppe. Hvad helvede laver den lille rasser? Hvad kalder dig? Hvad nøj, kalder dig? De kalder mig Rasmus. De kalder dig også noget andet. Ja. Ah. Okay, vi siger bare Rasse. Du vil ikke have det ud, kan jeg mærke. Det bliver nu kommer alle til at kalde mig det. Ja. Altså folk har altid kaldt mig Brumus på YouTube. Mm, fordi Armin han startede det, altså fordi folk synes det er sjovt. Nu der kommer folk til at kalde mig for Manse. Manse. Fordi det kalder min... Eller hun gør det ikke mere. Hun kaldte mig engang. Så, nu skal jeg have den der. Ej. Ja, okay, det forstod jeg faktisk ikke. Jeg forstod bare faktisk ikke, hvorfor du besvimede af det der. Det giver ikke mening. Du blev ikke ramt, jo. Nej. Du skal tage den, indtil du kan den. Skal jeg have den slikpind? Hvordan tager jeg slik? Det er ikke en slikpind, jo. Nå nej, det var en hammer. Præcis, du kan ikke gå, som om der hænger slikpind i luften. Jeg kan da ikke hænge hammer i luften. Jo. Det kan du se. Det kan jeg ikke. Sådan! Så skal du selvfølgelig vente dig rundt på den der. Jo, se nu der! Så kommer Manse. Nu kører det Manse. Det er mit gaming-navn, det er Manse. Så, nu skal jeg... Nu hopper jeg. Skal jeg hoppe? Ja tak. Ja, så skynder vi os. Sådan der. Så venter vi. Der laver han også en skrue ind. Ja. Nå, det er aben, der sender tønderne afsted. Jeg troede sgu da, det var et eller andet... Oj! Må nu lige se der. Nej! Aben! Der døde Manse. Manse. Jamen for helvede, jeg skal ikke kalde mig Manse. Manse for helvede, spillet her Donkey Kong jo. Tænk, at du ved, at det først opdager nu, at det er æben. Æben? Kaldte den det? Det sagde du. Du sagde, at det er æben, der kaster tønderne. Jo, det gjorde du. Ej, det gjorde jeg ikke. Jo, det gjorde du. Det er jo Donkey Kong. Er det en æbe? Hvor mange spil tror du, skal have, før at du redder hende? Jeg ved det ikke. Jeg skal have to spil mere, så har jeg reddet hende. Mm, okay. Nej, vil du hvad? Nu tager jeg hende. Nu tager Manse hende. Tro på det, Manse. Nu tror Manse. Hvis hvis du inderst inden tager det til dig, at du hedder Manse. Det er okay, dit gamernik okay, nu. Okay. Jeg tror, dine forældre sidder og kigger med og tænker, Manse, hvis du havde sagt, du skulle overspille det der, så havde jeg lært dig det. Det tror jeg, de gør. De har haft det her på sådan et bip-bip-spil, hvor man kan klappe op. Og der har de siddet og spillet det. Bror, det værste er, at jeg har haft det her på... hvad hedder Game Boy Advance? Altså, det kommer ikke sådan til udtryk lige nu. Nej, det ved jeg godt, men dengang hed jeg jo heller ikke Manse. Det var før hun... Det var før hun kaldte mig Manse. Jeg tror, hun har kaldt dig Manse lige da du kom ud af altså. Ej! Øj, den er godt lavet, den der. Øj!
Prøv nu lige at se der. Op ad trappen. Hvad kom nu. Sagde jeg ikke to gange? Ja, jeg ved ikke, hvad du sagde. Jeg kan ikke huske det. Nå, så er der sgu mere. Så fortsætter det bare. Ja, der kan du se, der tager den altså lige til. Der kommer også nogle kæder. Så skal man se op og flyve, eller? Ej. Okay, døde... Rolig. Døde Jumpman er faldet ned derfra. Ja, det gjorde han. Han er svag. Det er ikke Mansa, du. Nej, det er sgu... Jeg kan ikke dø, jeg ryger ned. Det er dumt. Nej! Jo! Start, trykker jeg selv reset, jamen, eller restart? Jamen, nej, men jeg synes faktisk, det er lidt fortjent, det der. Jeg har nu her kæmpet en meget voldsom kamp for at komme dertil, og så ryger jeg tilbage. Men det er også, hvis du skal være årets gamer på YouTube, ikke? Ja. Så skal du kunne det der i ét forsøg. Hold nu op! Jamen, det skal man kunne. Altså, prøv at høre. PewDiePie, største YouTuber i verden. Gamer? Ja, det gør han ikke rigtig mere. Men er han god til spil? Ah, det er han. Fuck you! You know what? Fuck you! Men skal man være god for at kalde sig gamer? Ej, det altså, jeg er jo ikke god. Det er du ikke. Det du ved du faktisk ikke. Nej, jeg ved overhovedet ikke, om du er god. Måske. Du kunne bilde mig ind, at du var virkelig god til et eller andet, og så... Jamen prøv, jeg kan jo ikke. Jeg kan jo ikke. Men det fede er for dig, ikke også? Og så næste gang, du møder din YouTube-venner. Mm. Så kan du sige, hvad, jeg spillede aldrig Donkey Kong eller hvad? Spillede aldrig Donkey Kong eller hvad? Mansa, han laver ikke andet. Ja, gamer Mansa. Han fyrer den af med Donkey Kong. Ja. Spiller du Pokémon Go? Hold kæft noget Last Year lort. Fanden er det for noget pis? Det spiller man altså ikke. Jeg går old school. Så! Er du klar? Ja, ja. Nej. Du løber alt for langt den vej. Jeg vil være hammeren nu. Ja. Du skal bare være opmærksom på, Mansa, at hammeren den slukker ligesom efter noget tid. Så ja. Den er du med på. Den er Mansa helt. Så er der nu, Mansa. Kravl op. Det jamen det gør for helvede. Det er lort. Nu pas. Ja. Nej, det er godt nok det der. Nu kan du se hende op nu. Kan du se, hvor kjolen blafrer? Bam! Nu har jeg to damer. Det er ikke dårligt, Mansa. Nej. Prøv at lægge mærke til det. Jeg har jo ikke set, der var stiger for helvede. Altså, før. Er det en æb? Ej! Han kan hoppe jo, Mansa. Jamen det... Nå, nu kommer du altså til at tage hende igen. Nej, det gør jeg ikke. Men sådan er det jo, Mansa. Jamen ved for... Faktisk ikke også, når du... Nu skal der også, der skal også være noget klogt i det her, ikke også? Ja. Og det er, i de gamle spil, ikke også, der var det langt svært at gennemføre spil, fordi at de jo ikke... hjælpe ens meget på vej, som de gør i dag. Nej. Nu kan man jo fandme safe, altså lige før man når en boss eller andet. Du får guide til alt. Præcis. Pas på, der står en bag træet. Det her, det er undervisning jo. Ja, jamen det er det faktisk. Ja. Det er jo hjernegymnastik. Måske kunne jeg tage ud og undervise det. Ja, det synes jeg, du skal gøre. Jeg skal bare sidde sådan her klog. Ja, vi kan lave et gymnasie, hvor man kun spiller computer som hovedfag. Nu bliver du nødt til at tage den. Altså i et håb, okay. Så har du flere liv på den næste. Okay, fint. Jamen, så prøver jeg, så tager jeg prinsessen nu. Nu tager man til hende. Okay, stille og roligt. Stille ja, jamen, jeg tager det helt. Ej, det er jo heller ikke okay, at den så begynder at rulle hurtigere. Det gjorde den ikke. Det gjorde den ikke. Du tager kæm, men hopper. Du bliver da brændt. Bliver man brændt? Det er den olietøn med ild i. Der er ikke der er der kun olie i. Der er det ild nede i den. Hvordan fanden skulle jeg vide? Nå, ja. Hold da, hvor meget har du nærstuderet det her spil? Ja, det lavede jeg ikke andet. Det ligner jo løg, der hopper op. Det ligner faktisk løg. Ja. Jeg lavede jo ikke andet. Okay. Jeg er den gamle Rocky nu, og du er den unge Mansa. Ja. Der skal lære at spille. Ja. Det er nøjagtigt det samme, der sker her. Ja, men sådan er det. Okay, prøv at høre, nu tager jeg. Ja. Nu siger jeg ikke noget. Nu siger jeg ikke noget. Indtil videre går det godt. Det går rigtig godt, mand. Så tager man til den der. Men hvordan kan man også være så dårlig, som jeg har været her? Tag den nu! Hvad så, prinsesse? Hvad sker der? Ja. Mens jeg får styr på det. Man kan jo nok, når nu skal man lige du, nu skal du prøve at høre, hvad er det. Nu skal du lige være opmærksom på, at den der elevator... Nej! Det starter ikke forfra nu. Jeg tror, der er et liv mere tilbage. Ja. Nej, det hedder du ikke. Men det er fordi, det der skal ske, ikke også? Du bliver nødt til at tage den første bane, bliver du nødt til at tage i et. Så du har flere liv. Det går ikke. Oh. Jeg kan ikke blive ved. Det var det. Okay, var det det? Ja, lad os sige, det var det for Donkey Kong. Du har også reddet hende. Det kan være, at du kan blive årets gamer på YouTube, Rasmus. Ja, det tror jeg, jeg kan. Du har spillet lige så meget som dem, der ellers bliver det. Ja, det har jeg nemlig. Og du har flere følgere end mange af dem. Sådan. Så det er bare at skrive, hvad så, kan jeg ikke blive årets gamer? Ja, det kan du godt. Det kan jeg godt, jo.
Så årets gamer, det er sgu faktisk mig. Breaking. Ja. Okay, fra 2000 og... Hvornår foregår showet? I slutningen af 2017? Ja, det er nok sådan noget. I så det her først. Rasmus Brohave, årets gamer i 2017. Sådan. Prøv at høre, det var det her afsnit her, Spilkongerne her. Jeg håber, I blev klogere. Jeg håber også, du gjorde. Jeg gjorde det. Næste gang, vi spiller noget, så bliver det sådan lidt mere nutidigt. Så bliver det virtual reality. Mm. Og så bliver det uhyggeligt. Så husk at se næste afsnit, og så tak for nu. Husk at dele og like, og I kender rutinen. Subscribe. Ja. Det skal man sige på YouTube, jo. Okay, subscribe. Subscribe, ja. Sådan. Ja, sådan. Tak.